Når vi snakker om snus, så bliver jeg nødt til at se, hvad det går ud på. Har du prøvet det før? Nej, jeg har ikke prøvet det før. Og så føler jeg bare sådan her. Ja, det kommer nok til at brænde lidt. Jeg har det simpelthen så varmt. Er der evidens for at påstå, at snus er kræftfremkaldende? Nej. Jo, det er i hvert fald det, WHO siger. Der er dobbelt så stor risiko for kræft i bugspytkirtlen, hvis man bruger snus. Alle eksperter er dog ikke enige om den konklusion. Næste spørgsmål. Uha, jeg får lige mærke mine knæer. Det her er første tegn på det, der skal vise sig at blive en akut nikotinforgiftning. Hovedpine, hjertebanken, rysten, svimmelhed, kvalme, muskelsvaghed. Tror I, at det er mest skadeligt for jeres hjerne eller jeres forældres hjerne at tage snus? Altså for unge eller for gamle? For unge. Ja. Det er rigtigt. Nikotin skader den unge, umodne hjerne mest. Mange snusbrugere synes selv, de har lettere ved at koncentrere sig, når de tager snus. Men på længere sigt vil deres hjerne fungere dårligere, fordi den kognitive funktion svækkes. Det betyder dårligere overblik, hukommelse og koncentration. Okay, nu begynder det at smage lidt ulækkert. Ja, så tager du det. Okay. Du kan også bare lade det blive. Ej, tror jeg ikke. Ej, hvad hvis jeg ører dig? Det gør du højst sandsynligt. Ej, det er som om mine ben ikke dur. Fuck, hvad sker der? Jeg fatter ikke, hvorfor jeg ligger her. Nogen bruger snus hver dag, og de brækker sig da ikke efter 5 minutter. Jeg kan ikke forestille mig, at jeg får det godt igen. Klokken 5:30 tog jeg en taxa hjem i seng. Det var 2,5 timer, efter jeg satte snusen op. Jeg opgav at quizze Frederik og Pernille. Jeg har det godt igen. Jeg har lidt dårlig samvittighed over for Frederik og Pernille. Jeg er virkelig overrasket over, hvordan jeg reagerede. Jeg har det kun 5 minutter. Altså, jeg har jo prøvet at ryge cigaretter til fester. Jeg har ikke slået mig ud. Altså, jeg kunne ikke have forudset det her. Men det viser jo bare, at det nok kan ske for alle.